så blev lyset slukket for en grillbar i Aarhus, og det gør den endeligt på fredag. Og vi kan lige nå at få afgørelsen fra en retssag i Silkeborg. En 21-årig mand fra Silkeborg fik i dag sin dom for at have fremstillet hjemmelavede bomber. Han fik 4 måneders fængsel. Så dramatisk gik det til, da sprængningseksperter fra ingeniørtropperne i Randers kort før nytårsaften 1994 valgte at destruere det sprængstof, politiet havde fundet på mandens klubværelse i Silkeborg. Det hjemmelavede sprængstof acetoneperoxid, der kan sammenlignes med trotyl, er så ustabilt, at selv eksperterne ikke turde flytte det længere end til husets terrasse, og villaen blev raseret. Inden sprængningen havde en 21-årig også selv haft lejlighed til at teste sprængstoffet. Han bragte flere rørbomber til sprængning i kvarteret, hvor han boede, og dagen før militæret rykkede ind, havde han sprængt sin mikrobølgeovn i luften. Og i dag faldt så dommen, 4 måneders fængsel, hvoraf de 3 blev gjort betinget. I tillæg til brændstofsepisoderne, så blev man også fradømt kørekortet for at have overhalet en ambulance under udrykning på vej til et sted med fuldt optrukne linjer.